God aften og velkommen til Wine Factory. Dette er romafsnittet for jer, der ikke har givet at sidde i det store afsnit, der er lige ovenover. Der er det, vi går mere dybt med rom, så her skal vi bare gå her hurtigt hen over dem. Vi har 3 rom, vi skal smage i dag. Vi har en fra først fra Guyana, og så bliver den lavet i Spanien. Så har vi en fra Barbados, og så har vi en fra den Dominikanske Republik. Den første er 10 år gammel, den anden er lidt uvist, hvor gammel den er, og den tredje her fra den Dominikanske Republik er 25 år gammel. Rigtig gammel sag. Og vi har henholdsvis 450, 460 og 700 kroner for det sidste. Lad os prøve at dufte og smage til den første. Først har vi glas her. 10 års rom, blandt andet lagret på Pedro Ximénez fad, altså PX Sherry fad. Sherry fad, Oloroso fad. Også det. Har lidt brændt gummi i duften, men meget lækker stadig, lidt brændt karamel. Den er brændende note, den går i hvert fald igen. Lad os se på det med. Lidt nødet, lidt karamel og lidt brændt ting. Jeg synes, den ligger omkring 85. Man kan godt mærke, at den har ligget på noget Oloroso fad, på Sherry fad i hvert fald. 85 point for mig, og jeg synes måske, den er lidt for dyr. Ja, 450. 450 synes jeg er lidt for mange penge i forhold. Fantastisk. Det har vi Plantation rom. Plantation som laver mange tørre rom også, med det her, altså en af deres sødere stile. Det er noget rigtigt. Og der er Cognac-hus i Pierre Ferrand. Meget aromatisk, meget sådan bananskrald, og så det her sådan Malibu kokosnød-agtige stil. Helt meget kokosnød. Vil du have den her? Ja, det går. Jeg kan også meget godt lide den. Meget aromatisk, god sødme, helt klart en sød stil. Rigtig god til at mixe med, hvis man gerne vil køre lidt sådan et P. Diddy-style, der har masser af penge. Noget rigtig god drink i hvert fald, så er det den her, man går ud og går mok i. Præcis. God rom til en plovmand. Rigtig stor oplevelse. Det vil jeg gerne prøve at købe. Jeg lægger i slut 80'erne pointmæssigt. Ja, jeg er sgu meget enig. Skal vi tage den sidste? 25 års rom fra den Dominikanske Republik, som er blevet mere og mere kendt for deres rom, og som også laver fantastisk gode cigarer for eksempel. Som jo går godt til rom blandt andet. 25 år. Dejligt lækker blød duft. Blød. Meget afrundet. Har meget krydrede noter med lidt... Ja, det er sådan en lille smule Nutella, vi blev enige om. Ja, fordi den havde den her sådan lidt mælkechokolade og nødder, lidt hasselnødder og den her krydrede note. Så bliver det lidt sammen i en blender, og så bliver det til Nutella. Det er fantastisk. En krydret Nutella. Lad os prøve at smage på den. Lad os gøre det. Utrolig blød. Alkoholen smager man næsten ikke. Den er fuldstændig harmonisk og afrundet. En super lækker rom, 700 kroner. Jeg synes kvaliteten af det værd. Spørgsmålet er så, om man selv synes, man vil ofre det for de sidste detaljer. Jeg synes, kvaliteten umiddelbart det værd. Vi lægger en 293 point for min smag. Du går i hvert fald op ad rangstigen, når vi tæller point i hvert fald. Præcis. Lidt specielt rom at smage på. Hvis I har lyst til at se mere, så kig i vores store afsnit ovenover. Det er det, vi omfatter. Tak for det. Ha' det godt.